I starten, der var himlen blå med grå skyer. Nogle gange varm blå, kold blå, men blå var den. Og så blev den pludselig god. Og så den port der, den er jo bare vind og skæv. Det er dejligt, når noget er skævt. Det giver liv. Fantastisk gade, den her. Der er jo sjæl i den. Man kan få lov til at bygge sin sjæl med ind i huset. Det er det, jeg prøver på i mine malerier i hvert fald. Så grunden til at starte på at male i sin tid, det var også simpelthen at få noget ro. Jeg vidste ikke dengang, at det var noget, der hed meditation, men det var simpelthen for at få noget fast holdepunkt, et eller andet, hvor jeg bare kunne flygte væk fra mine tanker. Jeg ved, at jeg i morgen kl. 8 starter i mit værksted med glæde. Og hvad det fører til, det ved jeg ikke. Det er dejligt at være på en rejse, hvor det bare, jeg ved ikke, hvor den fører hen, men det er en dejlig rejse. Det er at være på selve rejsen. Det er ikke målet. Der er jo en grund til at jeg er stærk. Det er min tro. Jeg tror på, at Gud passer på mig. Det er en meget, meget, meget vigtig del i mit liv. Når livet er svært, så er flugten virkelig vigtig for mig. Og så bliver intensiteten rigtig stor i mine billeder. Og så begyndte jeg at tage én farve med mere og én farve mere med. Så jeg har lært farverne at kende stille og roligt, en for en. Og det har været rigtig godt. Jeg kender mine farver, det er mine venner. Jeg skulle et eller andet. Jeg havde masser af maling på paletten, og det er altså svært lige i et ruf. Og det er sådan lidt, jeg vil ikke spilde det maling der, så det var bare at få det brugt nu og her. Så jeg malede bare tjuhej vilddyr, et eller andet. Og så kom de skæve huse. Så det er ikke noget, der sådan har besluttet mig til, nu skal jeg male skæve huse, og de må ikke være lige mere. Overhovedet ikke. Det var en stor fejltagelse. For mig der er husene, det er jo lige så meget mennesker. Det er sjælen i husene, det er sjælen. Der kan være et højt, tyndt hus, som bliver mast inde af et andet. Men det har måske, og så kan der være et lille hus, der har en kraftig farve, som måske stråler rigtig meget. Så hver hus har sin sjæl. Og min drivkraft er også, at jeg er enormt nysgerrig efter at kigge indad. Og når jeg tænker over det, så er det jo at kigge indad i min egen sjæl, fordi husene er jo min sjæl. Det er jo inde bagved, sjælen er. Men det er ikke sådan, at jeg sætter først alle husene op, bum, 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 og så bagefter kommer alle menneskene. Det er sådan, at nu orker jeg ikke den der store, tunge flade mere. Nu skal der noget let og noget luftigt til. Og det er vel egentlig livets op- og nedture hele tiden. Det kommer vel også til udtryk i mine billeder. Når jeg står med mine farver, så bliver jeg helt væk. Og så er jeg derude, hvor stjernerne hører op. Hvor tankerne hører op, og hvor der bare er fred og glæde og lys, og hvor jeg kan ikke rigtig beskrive det. Men det er derude, hvor glæden er, der er.
En gang der havde jeg sådan en drøm om, at jeg skulle ud i en skov og bo i et fantastisk hus. Og det behøver jeg ikke mere. Jeg er hjemme lige meget, hvor jeg er henne. Og det hus, jeg maler, de findes jo ikke. Men illusionen findes. Eventyret findes. Og det er det her at leve i det der eventyr, jeg synes, det er så skægt. Jeg kan ikke leve uden det eventyr der. Så pyt være med, hvor jeg bor henne. Bare jeg har mit eventyr. Jeg kunne til enhver tid fortælle helt nyt om det billede der. Så hvert billede rummer mange eventyr. Jeg skal heller ikke låse mig fast i ét eventyr. En ny prins, en ny prinsesse, et nyt tag, en ny skorsten og et nyt vindue, et nyt liv. Så det skal bare derudad. Finde på noget nyt, jeg bliver aldrig færdig.